Ej, Mikkel, hey. Nå. Ah. Tak. Godt. Vi kører cash, ikke? Nå, Bold, hvad er det, du siger, jeg skal tage? Jamen, du har tænkt, at jeg kan ældre, men du har tænkt, at jeg kan lose. Jeg er ligeglad. Hvad skal jeg tage? Rook. Kan altid bruge en rook. Det er fint. Den blå, ja. Ja. Eller Medusa bold. Kom nu. Eller, tag en eller. Tak. Og det er så dejligt at have en franskmand på holdet. Det plejer jeg ikke at have. Jo. Eller det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvordan Mikkels control ser, ellers så får vi en impact i hovedet en af os. Ej, det gør vi så ikke. Jeg kan se, at han har proximity alarm, så det går nok, ja. Men det kunne have været slemt. Skal du smide din R1? Okay, Frederik. Din jæger skal sidde lige der. Og så er det den eneste jæger, jeg nu siger, du skal sætte. Ja, kom med mig. Kom. Bare kom med mig, og så bare sæt, bare reinforce de væk hernede. Jeg er ude i garagen. Okay. Swapping. Jeg er ikke ulækker. Jeg vil ikke høre det. Garage. Ah, fuck det. Den gider jeg ikke. Er de oppe, eller hvad? Ja, de kører med, hvad hedder det? Monty er tæt derop. Monty, ja, Monty er der. Don't breach. Monty står lige her. Bang. Øverst op. Nej, han er ude på en breach. Hvad, er han hoppet ind? Nej, nej. Blander. Der er en, der blander. Jeg bliver nødt til at løbe. Jamen, jeg bliver nødt til at løbe. Jeg er nødt til at løbe rundt. Jamen, jeg løber rundt. Godt bold. Jamen, jeg prøver at komme op af blue her. Ja, han er væk. Ja, han er væk. Han er død. Jeg sender mig construction, så. Nej, hun løber. Hun løber efter mig. Løber hun? Stille. Jeg tror, hun kommer op construction, drenge. Jeg så hende i hvert fald løbe den vej. Drenge, har I flere? Okay, Mikkel! Hvad er du sindssyg, mand? Det skal I se det der. Okay, hvad er det for et våben, du spiller med? Okay, Mikkel, samme operator, okay? Han har noget, der hedder en MP5, som har et scope, der hedder 2,0. Bare brug det. Du var ham den blå. Ja, og så med 2,0 scope på. Masser af tid.
Sådan. Nu er du den bedste, Mikkel. Okay? Ja, ja. Ja, jeg lige tager og løber op til ham. Secure the bombs. Åh, spændt tror jeg, mand. Bare nede omkring site. Op 4 located a bomb. Protect it. Be advised, a bomb location has been compromised. Down to 10 seconds. 5 seconds and counting. Wall 45! Bomb located by Op 4. Oh, man, jeg skulle huske at tage spinde, tror jeg. Ja, jeg lukker bare i der. Det er så fint. Det er Ronny. Det gør jeg. Nej, bare blive ved. Ja, jeg skulle løbe mig en tur, faktisk. Der er nogen oppe i garage, Ronny. Vi går ind i køkken nu. Hvad siger du? Hvor er der henne? Ja, folk garage, folk er der nogen, ja. Folk køkken. Køkken. Ja, de er oppe over. Wow, jeg bliver jagtet. Ah! Jeg bliver seriøst jagtet lige nu. Ja, jeg ramte en lidt i køkkenet, men så er fire. Jeg prøver. Jeg går lige op. Jeg går bombe på. Jeg sidder i køkkenet. Ja, men der er en oppe ovenpå. Jeg bliver nødt til at trække mig. Nej, nej. Hun på top. Jeg skal bare have Frederik. Der er nogen herude for, ikke? Blue lyder til, drenge. Ja. Rotation. Er der nogen nede, eller hvad? Ja, de er mange nede, Ronny. Begynd at komme tilbage. Blue, main stairs. Okay, Asa er på site. Asa er på site. Ja. Ja, men hun går bare ind. De er inde, folk. Nej. Friendly, last operator standing. Hvad, Ronny? Roterer du ikke sådan rundt og ser, om du kan finde nogen? Jo, men jeg havde ligesom, at de var hoppet ud af vinduet igen nu. Ja, okay. Jeg har bare ikke hørt, at de var kommet så langt ned. Altså, der er ikke nogen, der kaldte, at de var nede. Nej, der blev kaldet hatch i bar. Der blev kaldet. Ja, men... Og så kaldede jeg mainstairs lige bagefter. Ja. Så der var ikke kaldet, at de var altså sådan rimelig. Jeg forventede bare, at de ville gå ind i kitchen og hoppe ned. Så derfor sad jeg inde i fryseren og ventede på dem. Ja, men det er jo det, Ronald roterer mere rundt, i stedet for at sidde så stille. Philip, Team Lucy, der er ved main, den kan komme lidt længere tilbage, så vi kan lukke døren. Protect the bombs. Hvad for noget? Tænker du længere tilbage? Ja, for du sætter den lige præcis tæt nok på, til at vi ikke kan lukke nemlig. Luk døren, jeg forstår slet ikke, hvad du mener, Bold. Jamen, du barrikerer døren, det kan du ikke gøre. Du skal ikke barrikere døren. For fanden vil du også barrikere main?
Du skal jo høre, når de kommer ned, så de ikke bare kan få lov til at stå der. Wall 45. Bomb located by op 4. Ja, jeg er ikke lige ude at roam lige nu. Ronny, så du er alene. Jeg løber ud nu. Nej! Hvorhenne? Jeg er på dronet der. Ja, de vidste, hvor jeg var henne. Det blev dronet, de dronede mod mig, altså. De droner sindssygt meget. Jeg har en op ovenpå. Jeg er lige blevet tracket. Downer en op ovenpå i... Ja, okay, der er en downer op ovenpå i gym, og den anden han fik mig ude foran til højre. Det venter der Frederik, han er inde. Jeg kan ikke se noget nogen steder. Lød. Der tager en hatch. Nu! Køkken. Der er en med. Jeg kan ikke se noget. Jeg er så trækket, dreng. Der er ingen grund til at være aggressiv på den der. Træk os. Ja. Kommer main. Det er jo dig, Mikkel. De åbner også over på ping 4. Pas på din ryg, Mikkel. Mikkel, pas på din ryg. De kan komme over fra den anden dør. Ja. Godt, Mikkel. Ja, han har droppet Mikkel. Mikkel, mod syd. Ja. Nå, han er inde på. Jeg kunne se ham. Jeg forstår ikke, at du går ud, og så du er i tre vinkler lige pludselig. Jamen, jeg bliver nødt til at presse den ene af dem, inden jeg pinser det om lidt. Nå. Angreb! Ja, der er Nash. Det er hende med torpedoen. Ja, lige præcis. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle forklare det. Jamen altså. Nej, det er fint. Jeg har thermite. Ja. Og Mikkel, brug hendes anden våben til næste rundt. Det er et lortet våben i det her spil, kan jeg fortælle dig. Åh, det er kraftedme trash. Nej. Mission. Your drone has found a bomb. Hold nu op. Vi kan sgu til den. Jæger, Mossy. Har de mange måneder, eller hvad? Måske. Jeg tror, de spiller, ja. 10 seconds. Vi skal i hvert fald nok helt klart regne med, at der bliver lavet run-out. 5 seconds before insertion. Åh, de har glemt at... Vi skulle gøre det der som før. De har glemt at salte. Make your way to its location and defuse it. Så er der fandme en, der kommer ud, drenge. Den var Ronny ikke klar på i hvert fald, det er helt sikkert. Der er græs i der. Okay, Mikkel. Det er dumme græs i der. Kan du se noget, Philip? Nej. Kan du pinge væggen en eller anden? Hvor er vores? Nå. Han er selvfølgelig død. Pas lige på bold. Pas på. Jamen, der er jeg klar til dig.
Top, film. Green top. Red. Going live. No. Mine is up. Jeg kommer op for, ikke? Ja, jeg prøver lige at... Ja, jeg droner lige engang. Hvor er det fucking kamera? Garage, top rip. Ja. Skyder fucking gennem dronehullet. Ja. Der er en garage. You must recover the diffuser. Ja, pas, jeg kan bare høre ham. Er han oppe? Ja. The diffuser is now secured. Red. Mathias, du bliver nødt til at presse ham væk fra Red A. Throwing frag. Godt bold. Der er en til! Ja. Det er Cav. Cav er top red, og så er der en garage. I har 40 sekunder. Pres bare sammen. Drop the diffuser. Friendly, last operator standing. Du har flash. Du har 3 flashes til at kaste op. Ja, rull nu. Han sidder der. Så ham. Du havde der aimet på ham. Prøv at se. Lige der. Jo. Da du aimet første gang op, Frederik, der så du hans hoved. Ja. Men det er derfor, du sådan bare... Sådan er det bare en PlayStation 5. Jeg er bare lidt langsom. Nå. Hvis du ved, at de laver run out. Jamen, hvorfor er der ikke nogen, der kalder, at de står klar til at lave den? Vi gør nok, at han har et impact, og så løber han ud. Ja. Mm. Du må bare lade være med at løbe frem. Det er den nemme måde at gøre det på. Big brain, ikke Frederik? Det gør jeg også. Jeg blev bare dræbt. Blev du dræbt på en dronehullet? Nå, men det flytter sig også hele tiden rundt. Det er også noget, der er så brain. Jeg stod og holdt vinkel, og så fik jeg trådt lige et skridt for langt tilbage, du. Så havde jeg sgu fuserne i vejen. Man kan også bare lade være med at være hovedet. Og de har mossies. Lad være med at køre droner ind i de nedenunder. Ja, man kan være en mossie lige der. Hvad jeg skal dræbe mig? Garage klæder lige indtil videre. Okay, nej, der kommer to i garage lige nu. For helvede da. Jeg tror, de gør klar. Der er ingen run out for garage. Okay. Ryan hopper ned i den der nem nede i garagen. Ja, men der får jeg. Hvorfra bold? Han har pixel peak på mig, Ja. Jeg nåede ikke engang at komme ind til trappen. Bane ned ovenpå. Og jeg åbner hatchen herude. Kan vi få en flank? Bye, Billy. Sidder ind på main stairs. Er der en, der kan komme over til mig? Oh my god, never mind. Never mind, jeg fik den selv. What the hell? No. Okay. Ja, jeg prøver lige at drone...
Hvad hedder det? Church. You located a bomb. Giv mig lige 2 sekunder. Nej, jeg kan gå ind og plant, drenge. Plant. Den der bag box. En blue, en blue. Omkring ping 2. Mhm. Vil I bare komme med ned? Bare komme ned, drenge. Hold dig med ind. Ja, det er tæt. Blue. Står ved pingen her. Så ja, det er fint. Det er fint. Bare hold. Op 4 eliminated. Main hall. Nå, den er blå, det er blue. Det kalder blue. Vi blue, men... Bare ja, bare blue hele vejen. Altså snart de er ude omkring, altså den, de der, altså det, du kan sige blue stairs, og så kan du sige blue hall, for eksempel. Det er den lange gang op mod garage, eller så er der bare blue, når de står ned for enden. Ja, men jeg tror, jeg venter bare på ham. Jeg venter på ham, at han kommer. Hvis han gør det samme igen. Det ser ud som om, at hans teammate nåede lige at dræbe ham, inden han fik lov. Han skød ham lige, inden han kastede granat. Ja, det var total payback. Jeg tror, det var fordi, de var i gang med at lukke den af før, og så ville han absolut selv åbne den der. Fordi det havde han set et eller andet sted, eller hvad det er. Det er bare lidt åndssvagt at gøre sådan noget i ranked, ikke? Jo. Men jeg tror bare, jeg lige sætter min drone her, og så nakker ham, når han kommer. Jamen, jeg sætter drone i garage igen, Anne. Ja, okay. Det er ikke seriøst, det kommer over. Men jeg tror måske, de tager gym eller sådan noget. Your drone has found a bomb. De er ikke nede, finder bomben sekund efter. Men de er ikke nede, drenge. Nej. 2 garager. Det er Ella. 10 seconds to go. Og Vigil. Ja, bliver han synes bare, ligger han synes bare, bliver han bare liggende der? You've located a bomb. So come on. Make your way to its location and defuse it. Han står ved ping 2. Okay. Det er der i motorcyklen. Ja, men man lige kommer rundt den anden vej. Giv mig lige 2 sekunder. Hvad er bag motorcyklen? Han løber mod blue. Ja, jeg fik ham. Godt, drenge. Ja. Bare der en mere her. Jeg kan se. Nej, de har en cav eller andet sted. Jeg går ovenpå for at tjekke for cav. Jeg kan ikke se nogen fodspor ovenpå. Hun er i kæs, Ronny. Sådan, vi kan fylde. Ja. Hun går ud i græsset lige nu. Ja, giv mig 2 sekunder. Her omkring ping 2. Ja. Det er top græsset deres. Skal vi lige tage en først? Pincher vi? Kommer I med? Jeg sidder og kigger i radio. Ja, jeg kan se hende. Hun løber mod. Ja, godt spillet. Godt. Super. Det er mig, der kommer. Prøv at sætte dit kamera ind. Prøv at sætte dit kamera ind. Der er den blue. Åh, jeg skal ikke ned i det blue der med... Jeg breach over det hele. Okay, fint. Jeg kan ikke se fodboldspor nogen steder. Det var neden det der. Top gun. Ja, nu ved de, jeg er her. Ja, jeg har noget her. Hvem var først, drenge? Ja, Capcoms, by the way. Pas på Mikkel med at gå frem der. De har lavet nogle huller. Ja, men jeg har også ramt ham lidt. Jeg skal det. Giv mig
Giv mig et kort øjeblik. Oh. Jeg er inde. Jeg kan plante planter. Ja. 15 seconds left. The user is online and active. Ja, jeg så bare lige min snit til at løbe, da du sagde, at han var løbet over, Frederik, og sådan, fint, så holder han ikke vinklen. Jeg nåede at knife ham, mand. Fuck. Han droppede lige på hatchen. Jeg kan godt lide, Ronny, du skal slå folk, i stedet for at skyde dem. Det har jeg brugt alle mine skud. Lad mig ikke så mange skud, jeg havde. Okay. Det er lige meget, Ronny, han skal bare give dem en på lampen, du. Det er Ronnys mål her i livet, det er bare at give dem en på lampen, du. Hvor er, når du har to børn, der bare i tager en hel dag, så har jeg lyst til at slå. Ej, Ronny, du har da søde børn. Ronny, du skal tjekke det. Ja. Helt næste gang. Så skal han bare skifte site, men sådan det. Det må han så styre. Ronny. Mhm. Vi gennemtjekker lige næste gang. Jamen altså, jeg kiggede ind i, hvad hedder det, op ved server, og der var der ikke nogen, så har, hvis hun havde lige løbet op ad trappen eller sådan noget. Så okay, det er ja. Altså man kan sige, teknisk set klarer han det bedre end bold. Så. Fuck, det er pæs. Ud igen. Må jeg sige. Det klarer jeg rigtig godt, det der drenge. Er du sindssygt, hvad der var bare sådan... Det var bare sådan kling klong kling klang. Så var alle jeres droner bare væk. Så står jeg bare sådan og kigger. Nå. For dem nord. 10 seconds before insertion. Ja, heller ikke, skal vi smear enough ice. Bum, ja, lad os bare gøre det. Skal op på taget. Pas. What? Drone activated. Der var der en, der ventede nærmest at stå med hjælp. Hvad så, Ronny, er der? Nej. Gym er også frit. Drone spinning up. De droner godt nok. Kommer på construction nu, han går klar til at svinge. Ja, men jeg kigger på. Ja. Kan I gå væk? Jeg fik ødelagt en bandit. Jeg holder bare lige ned fra. Oh my god, der er en kat på badeværelset. Ronny. Ronny, hvor er du hen? Er du tæt på? Badeværelse. Pas på at se firebold. Bold, baderbold, baderbold! Jesus Christ, man. Du kan takke mig senere, bold. Okay, der står en til construction. Ja, ja, der er en til construction, jeg ved ikke hvor. Til man vinder. The diffuser has been recovered. Hvor, hvem har diffuseren? Den har du. Vi har ikke noget hard breach. Fuck, jeg er nødt til at presse garage. Bold, pres med bold. Kom, vi er nødt til at komme på garage. We have been eliminated. Okay, don't hold it. Don't hold it, man. Altså, er det noget vi må se, eller er det noget holder for dig selv?
aimede for tæt på ham, og så samtidig med, at han sådan stod sådan skråt op, jeg kunne slet ikke få ramt på ham. Så jeg sejlede rundt. Ja. Det var jeg jo betegnet som skrald. Nå, Bold, vil du have, at jeg tager Ella igen? Det gik så fint i før, jo. Ja. De papper lampen, det er helt sikkert. Gider du holde kæft lige nu? Jeg er der stadig over ham. Jeg er lige så meget ked, som du har. Jo, men Mikkel har spillet det her spil. Mikkel, hvor spiller du sidst Siege? Need I say less? Need I say less? Det er ikke. Need I say more? No, need I say less? Vi er nødt til at dumme det ned for Bold, for han også kan være med jo. Hvem er det, der står vi? Do I maybe have to yes talk and you go back to the future and then you never look back. When you look back, you don't go there. Just do what you did yesterday and then. Hvorfor kan jeg ikke sætte det her fucking skjold, mand? Shit, mand. Here's a forgive me not. Jeg ved ikke. Nej, det når jeg ikke. Mikkel, jeg vil gerne lige forbi. Nu spiller jeg bare sådan noget hele tiden. Yes, det kommer ned under nu. Hvilken side? Oh, fuck, de kan tage ramme mig derfra. Fuck. En nu foran B-vindue. For helvede. Ja, de trukker mig lige kort her. Han sidder ude for en stok. Hvor fanden er Honey, han er der? Honey, kan jeg få et skud? Fuck. Pas på, at der åbner noget, ikke? Ja, tak. Ja, de ved, jeg sidder her. Jeg bliver både skudt ud fra. Ja, der er en stok for, ikke? Jeg kan ikke gøre noget ved ham lige nu. Ronny. Ja, det er en Blackbeard. Jeg ved ikke lige, hvor han er henne. Okay, jeg er lige blevet dronet. Fuck mig. Jamen det er det også. Jeg bliver nødt til at løbe hele vejen rundt og komme op bagfra. Jeg bruger alt stedet. Det var Blackbeard, så ham der lidt efter før. Oh my god, okay, hun er gået stok, mand. Jeg når lige at få et skud af, der ikke rammer noget. Hun er stok, hun er nedenunder. Ja, hun går garage, Ronny. Ronny. Hun går op, tror jeg. Og hun står sig derude. 15 seconds left. Ja. Fuck, jeg kunne bare blive ved med at høre hende, mand. Det var helt sygt. Jeg bliver bare skudt fra alle sider. Nej. Hvor meget tager et game? Mellem 20 og 40 minutter. Det blev så 40 minutter.
Prøv over, Mikkel, nogle gange så spiller vi en 3-4 stykker af dem her på en aften. Det er ikke mere. Det er sådan meget dejligt. Ej, jeg kunne godt... Jo... Går nok. Tak. We need to locate a bomb. Det er mig på vej på arbejde i morgen, det der. Det er bare mig, så bare hovedet ud og rode på golfen, og så bare stiger stadig der. Jeg tror ikke, det er ovenpå. Jeg tror, det er sådan noget under. Så er det nok. Det kan du sende det lige nedenunder. Var det ovenpå eller nedenunder? Ja, de må være nedenunder. Kan vi tage hash? Der er 8 fuck ud af garage. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Nå, vi skal op og åbne køkkenet op. Jeg ved ikke hvor Vigil er. Jeg kan ikke finde ham nogen steder. Activating drone. Ja, han er oppe over. Han er oppe over, hvad hedder det? Kitchen. Er han det? Ja. Må en bag dig, Philip. Jeg kan ikke se ham. Jamen, jeg tracker ham nu. Hvad fanden? De forsvandt. Fuck. Åh, oh, der er en her. Hvad skal du hen, mand? Ja, oh, godt. Godt nok, boys. Det var sæt, Ronny. Vi tager ned. Der er lavet de der pistoler igen. Okay, jeg går han sidder bag væggen her, ping 2. Hvis du lige springer den. Ja. Bare få dem den der væk op for, ikke? Hvor er det? Ja, bare... Så prøver jeg at presse den vej over. Lige sådan sidder det vestlige hjørne af B. Stik ham bare lige nu. Nej, vi kører modsat over til Hannibal. Det er church nu. Okay, ud på dirt. Ja. Er inde på B. Vi skal bare have Frederik over til mig, plant. Plant, kom nu herind i church, er frit. Back to blue. Okay, en går ind B. Okay, 15 seconds left. Det er lang gang nu. Ja, jeg går bare ned og sætter mig hernede. Okay, de går begge to ind i B. Begge to ind i B. Fik den ene. Jørgen er på dig. Nordvest, Jørgen, Philip. Sær godt, mand. Hvorfor er jeg så god? Du skal vise noget for Mikkel. Så. Men det briller, prøv at drenge, det er brillerne, der gør det hele. Så. Ja, nej. Jeg skulle sige, jeg skal i seng nu, jeg skal på arbejde i morgen. Nej.